Lige før videoen starter, vil jeg lige sige, at Frederik Truslev, Julia Sofia og mig er nomineret til en Zulu Award. Det kunne være voldfedt at vinde en Zulu Award. Vi er nomineret i den samme pris, og det ville bare være mega sindssygt fedt, hvis I magtede og havde lyst til at stemme på os. Der er link i beskrivelsen, hvor I kan stemme. Det er mega nemt. Og nu til videoen. I dag, der skal jeg prøve noget, som jeg ikke har prøvet før. Jeg skal nemlig ned og handle i dameafdelingen. For i dameafdelingen skal jeg nemlig have købt højhælede sko, som jeg skal gå i hele dagen. Jeg troede simpelthen aldrig, at jeg skulle sige det her, men jeg er simpelthen på vej ned for at købe højhælede sko. Jeg har altid været imponeret over de der højhælede sko. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad forskellen er på en højhælede sko og en stiletsko. Hedder det? Stilettersko. Er det ikke det, man danser bal med? Er det ikke sådan noget, de har på til Vild med Dans og sådan noget? Nå. I hvert fald, jeg skal ud og finde sådan en sko, der er super køn. Det, jeg faktisk frygter allermest med det her lille projekt, det er, hvad prisen er for de der sko. Vi skal finde det billigste. Og derfor tager vi til Bilka, og der er altid billigt i Bilka. Det er derfor Bilka. Det burde faktisk hedde Bilka. Jeg ved ikke engang, om de har sådan noget med. Jamen, det ligger lige herovre til højre ved Nutella-afdelingen. Udover at jeg synes, det er underligt at prøve damesko i dameafdelingen. Stop for! I Bilka, så var det også underligt, at jeg slet ikke kunne finde større størrelser end 39. Og den billigste pris for et par sko er 200. Ret billigt faktisk. De er meget pæne med klemmer og sådan noget. Ej, de her de er også pæne. Der er slet ikke min størrelse. Jeg lavede videre efter en størrelse 42. Jeg kom ind i en dyr skoafdeling, men kom hurtigt ud igen. Jeg kom så forbi H&M og fandt de mest flotteste, de mest sexede og ikke mindst den billigste af dem alle. Et par flotte gule højhældede sko. Godt det er vinter, ellers vil jeg blive overfaldet af bier. Størrelsen er godt nok kun 41, men jeg synes de passede rimelig godt. Men jeg blev godt nok klogere senere. Godmorgen. Sikke en dejlig dag det bliver i dag. Små, så mine fødder kan næsten ikke være der. Det gør bare ondt at få dem i, jo. Nu skal jeg snart til at tage min første skridt. Det er ligesom dengang, man var baby. Det skulle da mere ondt siden sidst, jeg prøvede. Hvad sker der? Er min fod vokset siden da, eller hvad? Prøv at se. Hvor det er et fejlkøb. Det ser faktisk godt ud med mine brune strømper. De er ret farlige, de her hernede. Man kan bare sådan smadre folk med dem. Man er ved at blive overfaldet, så. Wow! Det er helt underligt at se verden op fra den her højde. Alt ser så småt ud. Det er også, som om der er mindre ilt heroppe. Ej, jeg har styr på det her. Åh, det er nøjeren. Så er jeg klar til fest. Morten skal til bal, ladies. Au, for s***en. Åh, den er bare skarp, den der. Det gør sindssygt ondt i min store tå. Den kan au! Det kan slet ikke være der! Får jeg overhovedet den her sko af igen. Hvad gør de der damer, der har store fødder? Det er mega synd for dem. Okay. Nu skal Morten i bad. Ej, det hår det ligner bare. Jeg ved ikke hvad. Velkommen til Mortens YouTube-kanal. Her der går vi med høje hæle. In my hot dog. Det første, jeg tænker, jeg vil gøre her til morgen, det er at øve min TikTok-dansemoves. Det er vigtigt at være god til at danse på TikTok. Så jeg skal lige øve mig jo. Det er faktisk overraskende god til, hva'? Åh, det gør bare sygt ondt lige nu. Min tær, det gør bare virkelig ondt, fordi der var ikke plads til den. Prøv at se trekanten. Er mine fødder trekantede? Min store tå, den går bare sådan ind over alle andre. Kan vi lige lave lidt breakdance? Er det ikke sådan noget ballet, de danser i sådan her sko? Åh, det gjorde det! Som I kan se på dette klip, blev jeg pludselig dehydreret og sulten. Det er godt, at jeg har stiletter på, ellers havde jeg aldrig kunnet noget brød. Skal du lige rykke den længere ind? Så kan nå den.
Nej, hvor er det brød højt op. Jeg bliver nødt til at gå op på bordet for at få brødet. Det griner det her. Nu skal vi lige have det her brød her. Man gør bare sådan her. Hvor er det nøjeren? Hej brød. Ej, der er ulækkert heroppe. Jeg skal have gjort rent her. For satan, Bobby. Normalt vil jeg lave et mega parkour, hoppe ned og bare, I ved, rulle rundt og alt det der. Nej, for satan, der. Bobby. Okay, vi klarer det. Uskattet. Ingen brækkede knogler. Min arm er her stadigvæk. Jeg har altid drømt om at sidde sådan her, faktisk. Altså, det vejret er bare mega lort. Så det er jo perfekt vejr at komme ud og gå en tur og cykle og ud på legepladsen i. Okay, det er voldnøjeren, det her. Det kan jeg ikke lide, det her. Jeg tænker faktisk, vi skal ud og cykle. Stille skridt, Morten. Stille skridt. Hvor fanden skal jeg også bo absolut så højt op, I gør? Nå ja. Hvorfor ikke? Nej, det kan jeg ikke sige sådan noget. Det er kåren. Nu prøver jeg at tage det her trappetrin, som en ægte dame vil tage det. Helt uden at kigge. Vi tager elevatoren nu. Altså, jeg gider ikke dø her i dag. Hvorfor tog vi ikke elevatoren til at starte med? Jeg var lige ved at træde ned i det der hul der med sådan, du ved. Skal vi ud og cykle? Den sidder fast. Den sidder fast. Ej. For helvede. Min tær, de kan det så heller ikke. De kan snart ikke mere nu. Jeg glemmer altid, hvilken cykel det er, der er min. Der er så mange, der ligner hinanden. Prøv at høre, når jeg går. Det er sådan en rigtig damelyd. Man skal lade være med det der. Det er den her. Nu prøver vi bare lige at se, om nøglen dur. Altså, jeg kan godt mærke på det hele, at jeg cykler hele tiden. Nu prøver vi bare at stikke nøglen ind i den her cykel. Så... Hey! Jeg er altid gerne med cykel med højhæl og sko på. Hej. Det går ned ad bakke her. Nøglen. Sidder fast. Nu er vi ude på cykelstien. Nu kan vi cykle. For helvede. Jeg har også bare taget de stramme bukser på i dag. Hvorfor er den så høj? Hvordan fanden gør man det her? Okay. Ej, det kan man jo faktisk godt, det her. Ja? Ej, dækket er flat. Dækket er mega flat. Altså, jeg tænker, vi tager bilen, så det her, det gider jeg ikke. Vi tager bilen i stedet for, det regner også. Det gider vi heller ikke. Hvordan gør man det? Er det ikke sådan der? Det er lige meget. Det er nem løsning. Det kan være, der er sådan en regel om, man må ikke køre bil i stiletter, eller når man er fuld. Det kan være, det er sådan de to regler, man ikke må, og så overtræder jeg bare en af dem nu. Nå, kom med. Hvordan? Starter vinduesviskerne af sig selv, eller hvad? Det forstår jeg ikke. Okay, det gør det. Og jeg har glemt, hvad bremsen er. Okay, det skal lige siges, at jeg skal lige holde øje med dem biler. Okay, jeg har måske kørt bil én gang i løbet af 2 år, ikke? Så jeg er mega skød. Der kommer en lastbil, Den skal den her vej. Hvad gør jeg? Hvordan blinker man til højre? Nej, jeg skal slet ikke blinke her, skal jeg? Det er faktisk slet ikke så galt at køre med høje stiletter. Skulle jeg holde her? Nej vel? Nej. Nu kører jeg bare. Okay. Jeg aner overhovedet ikke, hvad jeg laver lige nu. Hvorfor går jeg ind her? Hvordan bakker jeg? Hvordan ved jeg, om der er sten bagved? Jeg kan jo kigge. Er det her? Er det bak? Jeg håber ikke, der er nogen, der kigger dem. jeg kan ikke lide de her kantsten, eller noget som helst, der er på vejene. Jeg synes, jeg slinger lidt, når jeg kører. Jeg har styr på det. Det går godt med de her stiletter. Jeg kører faktisk bedre bil med stiletterne på, synes jeg. Hvorfor slukker de der visker ikke? Hvad er det slukket, ikke? Jo. Nå. Ud i regnvejr. Hvorfor den ikke slukket? Det er ikke min bil forresten. Prøv lige at se, hvor god min gågang er lige nu. Det er ikke ligesom, jeg kan løbe med. Overvej lige, hvor nøjeren det er at gå her med de der huller der. Altså, man kan bare komme gående, og så er det bare sådan knæk benet. Nej, bil. Lige nær at blive kørt ned der. Jeg lovede, og jeg fortrøder, at jeg skulle på en legeplads. Og nu har vi fundet en legeplads, så det er jo bare fantastisk i det dejlige vejr. Jeg sidder allerede fast. I det mindste kan jeg ikke falde af den, så skal vi bare lige gynge højt.
Hvordan gynger man? Jeg er helt glemt, hvordan man gynger. For s***. Nu vil jeg gerne 18. Den var sjov. Okay, videre. Der er kun børnegynger. Hvordan skal et barn overhovedet komme herop? Nu viser jeg min parkour-skills. Kan I se den her pæl? Nu kommer jeg til at lave parkour med min stiletter op af den. Og så på den måde løber jeg op her, og så hopper jeg herop. Sådan, så gynger vi igen, ja. Nu skal jeg fra den her gynge over til den der gynge. Okay, ja, fantastisk. Jeg ved slet ikke, hvad jeg er gang i. Jeg kan ikke komme af. Min ben kan ikke komme op, nu vil jeg gerne ned igen. Altså, jeg ved slet ikke lige, hvad den her video går ud på lige nu. Min stilette, den sidder fast. Ej, der er ikke nogen, der kigger vel. Det er satme, jeg kan det her. Okay, sådan. Hvad fanden er det her for? Hvorfor er den her der? Nu rutsjer vi ned ad den dejlige våde rutsjebane. Åh, hvor røv! Det gik lige ned igennem underbukserne. Jeg synes faktisk generelt ikke, man skal have stiletter på. Jeg synes, det er irriterende. Jeg kan ikke helt se ideen i det. Udover at jeg bliver selvfølgelig meget højere, og det er jo meget dejligt. Min tær går simpelthen så ondt. Skal jeg smadre den der snemand med min stiletter? Ja, det er lidt synd for dem, der har lavet den. Men det regner jo, den går død lige om lidt. Vi gør det og løber. Man kan godt se, at snemanden den lider. Nu gør jeg bare en ende på det. Nu skal vi virkelig vise, hvad stiletter de kan. Jeg sidder fast i jorden. Ej, jeg sidder fast her. Nu sidder begge mine stiletter fast. Den laver forsvar. Den vil leve. Ej, det er ikke lidt synd for dem, der har lavet den. Mor, der er en, der har smadret min snemand med hans stiletter. Kom, løb. Ej, vi sætter den lige på igen. Jeg kan ikke lide det. Vi har ikke gjort noget. Løb. Der er også håndbold, og vi skal nå at se det. Så er der håndbold, baby. Vi skal lige gøre rent inden. Se her. Det er slut med de her sko. Nu gider jeg ikke have dem på, men de er faktisk lidt gule med, så nu er de bare helt klamme. Dem kan jeg donere til min mor. Mine fødder er fuldstændig smadret. I forstår ikke, hvor smadret det er. Altså, de er sådan smadret. Tusind tak, fordi I gad med. Husk at følge min Instagram. Husk at abonnere for flere videoer. Jeg håber, den her video den var sådan nogenlunde. Den var lidt underlig. Lad mig være fred. Jeg skal se håndbold. Hej hej. Very nice. Thank you. Okay. That's enough. What? Only one euro. Nej, lad være. Ja. No. You said you'll give it for free, man. What the f***? Man bliver bare snydt og sådan noget der, så giver de noget. I får den gratis, og så giver man lige nogle penge alligevel.